olieafleveringen, der startede vi med at prøve at måle den kemiske energi i sådan en peanut. Og det gjorde vi for at få en måde til at bestemme, hvor meget energi er der i forskellige brændstoffer. Det kunne være fedt, som i peanutten. Det kunne også være olie, benzin eller bioetanol. Og måden vi gjorde det var, at vi afmålte 10 ml vand i et måleglas, som vi hældte op i et reagensglas. Så bestemte vi, hvor meget vandet varede, og brugte et termometer. Peanutten blev også varet, og der blev sat ild til den, og holdt ind under glasset. Og så galt det om at få al varmen, al energien fra forbrændingen, overført til vandet i glasset. Efter afbrænding, så varede vi peanutten igen, for at finde ud af, hvor mange gram af peanutten var forbrændt. Og vi målte, hvor meget temperaturen i vandet var steget. Ud fra målingerne kunne vi beregne, hvor meget energi, der er blevet tilført vandet, ved at vi kendte massen af vandet, vands varmekapacitet og temperaturstigningen. Så det er altså, hvor meget energi, der er blevet tilført vandet. Og det kunne vi så regne om til, hvor meget energi er der tilført vandet per gram peanut, der er blevet forbrændt. Så der har du måske fået i nærheden af 2 kilojoule per gram, hvor det altså burde give 26 kilojoule per gram. Så der er nogle fejlkilder, der har betydning der, for at vi ikke får lige så høj et tal som tabelværdien. Så kiggede vi lidt på navngivning, og det var det her med at finde den længste kæde. Den skal have sit eget navn, og så skal sidekæderne her hen og stå foran navnet. Og her er der for eksempel 3 styks metylgrupper. Så bliver det noget med trimetyl, og der er også en etylgruppe. Det er den med 2 C'er. Og vi skulle mindst også have nogle tal ind, og 1, 2, 3 og så videre, for hvilke C'er sad de forskellige sidegrupper fast på. Alt det her har sammenhæng med olie, fordi olie hovedsageligt består af de her alkaner, altså forbindelser med C og H og enkeltbindinger. Du kan også snakke om, hvad en enkeltbinding er. Sådan en elektronparbinding her. Hvad er det for noget? Og der findes polære bindinger og upolære bindinger. Så kan det være relevant at snakke om forbrændinger, da det er den måde, vi får energien ud af brændstoffer, altså olie, kul, benzin og bioetanol. Og her har jeg skrevet et reaktionsskema for forbrændingen af metan. Så en forbrænding er en reaktion med ilt, og den er fuldstændig, da der dannes CO2 og vand. Så dannes der også noget energi, som vi kan bruge i en forbrændingsmotor for eksempel. Reaktionsskemaet her, det er afstemt. Der står nogle totaler, og der står nogle usynlige ettaler foran de andre formler. Så hvordan afgør man, hvad for nogle tal, hvad for nogle koefficienter, der skal stå foran de forskellige formler? Hvis det går godt med at opskrive navnet på sådan en alkan og forklare om, hvordan du er kommet frem til navnet, og det går godt med at opskrive et reaktionsskema for en forbrænding og fortælle om det, kan du blive præsenteret for en forbrændingsreaktion, som du ikke har set før, som du skal prøve at afstemme. Eller det kunne også være en alkan, som du ikke har set før, som du skal prøve at navngive. I hvert fald forklare om princippet i, hvordan man gør. Herefter følger en lang udregning af, hvordan man kan finde frem til, hvor meget energi kommer der ud af forbrændingen af etanol, og hvor meget energi kommer der ud af forbrændingen af propan. Og det må du se video om et andet sted. Det korte og det lange er, at der kommer mere energi ud per propanmolekyle, end der gør fra et etanolmolekyle. Så på den måde er propan, altså de fossile brændstoffer,
mere energieffektive, der kommer simpelthen mere energi ud af dem, og det gør dem til super gode brændstoffer til for eksempel biler og fly. Til gengæld har benzin, kul og olie nogle ulemper i form af, at det er begrænset, hvor meget vi har af dem, og de giver noget CO2 til atmosfæren, som formentlig giver øget temperatur. Men held og lykke med det.